Jeg startede egentlig med at male, fordi at jeg så et maleri over på Statens Museum for Kunst. Og det var simpelthen så flot. Og så tænkte jeg, det må du kunne lave selv. Jeg vidste ikke, om jeg kunne, men jeg havde rigtig meget lyst til at prøve. Og så har jeg faktisk malet siden, og jeg var ikke ret gammel. Jeg tror, jeg gik i skole dengang, så jeg var en ganske lille pige. Og lige nu der er jeg jo ved at male lidt nogle roser, som bare er en ganske lille akvarel, men det er hyggeligt at sidde med. Og specielt herude i haven, hvor jeg føler, at jeg bliver inspireret af haven og alle blomsterne. Det her, det er mit atelier, hvor jeg laver mange andre ting end for eksempel akvareller. Jeg maler oliebilleder, for eksempel, og det er natur det hele. Jeg er meget naturalistisk og elsker natur. Og jeg har også noget i gang herovre, som ikke er færdigt endnu, men jeg er da gået i gang med det. Det er blomster ude fra min have af, hvor jeg simpelthen har plukket og malet lidt på det. Og derudover så laver jeg glasting. For eksempel sådan noget som vinglas laver jeg, man kan drikke af. Og også igen et lille sjovt æg, men ret kønt. Og så laver jeg porcelæn også. Jeg maler også på porcelæn. Der er for eksempel en kande her, hvor jeg så har lavet en lille sjov detalje her. Hvor jeg har lavet en lille rede med æg. Måden, jeg lærte om Kurdistan på, det var, at jeg så tv. Og jeg så alt det forfærdelige, der skete dernede. Med giftgas, som Saddam Hussein han smed dernede, og jeg synes, det var så forfærdeligt det hele. Men samtidig så tænkte jeg også lidt over, hvad det egentlig var for et land. Fordi jeg kendte jo ikke Kurdistan dengang. Så jeg gik på nettet, og søgte og fandt Kurdistan og fandt ud af, at det var jo et helt vidunderligt land. Det var simpelthen så smukt. Og så fik jeg simpelthen lyst til at male. Jeg vidste ikke, om jeg kunne, fordi jeg var jo ikke vant til bjerge, men jeg fik lyst til det. Og jeg prøvede, og jeg synes, jeg har fået lidt gode billeder ud af det. Lært en masse dejlige mennesker at kende, kurdere, kurdiske digtere og forfattere og poeter, og de har skrevet til mig i min gæstebog, og jeg har snakket med mange af dem, og det er rigtig, rigtig søde mennesker, så det har jeg været rigtig glad for at lære dem at kende. Jeg håber virkelig engang, jeg kommer til Kurdistan og ser landet med mine egne øjne, og ikke kun på billeder, jeg kan male. Men det vil tiden vise, men jeg kan håbe på det, for det er et utroligt smukt land. Og egentlig malede jeg også til Kurdistan, fordi at kurderne har så mange problemer selv, at de har ikke tid til at se deres eget land på samme måde, som jeg ser på det. Det her billede, det blev jeg inspireret af, fordi at jeg fik et fotosendt med et landkort af Kurdistan.
Og der kunne jeg se, at Kirkuk, det er jo hjerternes by. Det er Kurdistans hjerte. Det her, det er blevet inspireret af et foto, jeg også har fået tilsendt, som jeg har fået rigtig mange foto tilsendt. Og det er fra en lille bitte by, der hedder Dukan. Jeg har lavet en børnebog, det vil sige, at jeg har illustreret og tegnet en masse tegninger til Karwan Kakasur, til hans børnebog. Og den handler om et tog, der kører fra Kurdistan, og man starter på stationen, hvor man ser en masse glade børn. Og de stiger ind i toget og har en masse gaver med, og der er kurdisk flag på toget, og så kører toget op igennem Europa og ender på et tidspunkt i Danmark, hvor at de kurdiske børn så bliver modtaget af en masse danske børn, og de omfavner hinanden og er rigtig glade. Og det har jo lidt at gøre med venskab mellem nationer også. I fremtiden kunne jeg godt tænke mig, og det er faktisk mit håb og en drøm, jeg har, at jeg kunne godt tænke mig at holde udstilling sammen med en kurder eller kurdere. Nogle flere unge mennesker eller nogen på min egen alder. Det er sådan set ligegyldigt. Bare det, at vi holder udstilling på tværs af kulturer, for at ligesom man kunne få et samarbejde i gang, så folk kan lære hinanden at kende os. Lære hinandens kunst at kende, fordi vi maler virkelig meget forskelligt. Og der kunne jeg godt tænke mig også kulturelt, at de unge de kom frem på tværs af grænser. Altså kurder og danskere, at de fremover også vil holde en masse ting sammen. Jeg har også været på nettet og set Denkekans hjemmeside. Og der er rigtig, rigtig mange dejlige kunstnere. Og jeg har virkelig set deres billeder, og jeg må indrømme, at kurderne, de laver altså også rigtig stor kunst. De er virkelig vanvittigt dygtige, og jeg har jo også selv sendt mine akvareller til Denkekan, og de har også været vist, så det har jeg været rigtig glad for. Så jeg kan ikke sige andet, at jeg kigger meget på kunst, og specielt inde på de forskellige sider, hvor at der er noget kurdisk kunst, der ser jeg meget. Jeg synes simpelthen, at jeres land er vidunderligt. Og I har en rigtig masse dygtige mennesker. Jeg håber, at I passer rigtig, rigtig godt på de mennesker og Kurdistan, så I får et rigtig dejligt sted at leve.